Hej, vi repræsenterer HH3B, og vi er bevæget os ud i en flot skov, for det er ved at blive sommertid. Og med sommertid, der følger der selvfølgelig alkohol med. Så vi synes, at vi vil finde de 3 bedste måder at brække sig på, uden at stikke 2 fingre i halsen, hvis du har fået for meget at drikke, eller der er nogen, der har puttet noget slemt i din drink. Albert, kunne du tænke dig at præsentere de 3? Ja. Jamen de 3 metoder, vi er frem til, det er 1. Du køber en pakke flødeboller, og så tager du noget citronvand. 2. Du tager simpelthen, og så spiser du en helvedes masse Mentos, og så tager du og drikker noget cola til. Eller 3. Du går for nogle bananer, og så tømmer du en Sprite. Og så skal det lige siges, at vi har tænkt os at gøre det på tid, og så laver vi en konkurrence ud af det, så vi ser, hvem der brækker sig først, og så ser vi, hvilken metode der er nemmest for jer. Så er vi så småt i gang. Søren han er 1,5 pakke Mentos nede. Albert han er sgu en pakke flødeboller nede snart. Jeg har spist 3 bananer. Og hvis I lige ser udsigten her, det er faktisk rigtig flot. Så nu ser vi bare lige, hvem der først kan brække sig. Jeg regner med, at jeg skal bunde mindst 2 af dem, for det virker. Skål. For at opsummere, så kan vi vurdere, at det er klart og hurtigt at spise flødeboller. I hvert fald lige her i første omgang. Oj! Det er rart. Jeg kan ikke sluge mere på det. Der kommer ikke noget op. Det er bare bøvs. Det er ikke fedt. Jeg kan mærke, hvordan det rumsterer nede i maven, men det vil ikke op. Så brækker Albert så sgu. Ind på kameraet, ind på kameraet. Det var svært at stå bananer og gå. Skal der en Mentos til en dårlig smag? Der kommer slet ikke noget op. Fuck you, baby. Fuck det. Oh. Fuck, det er klart. Det sætter i hvert fald gang i mavesystemet. Det er en ting, der er helt sikkert. Jeg kæmper for mit liv lige. Man skal også huske at nyde det gode vejr. Det er en ting, der er helt sikkert. Fuck, udsigten er flot, ikke? Ej, jeg sidder for helt koldsved. Nede i. Ja, altså heller ikke. Jeg har banan i næsen. Der er heller ikke noget mere ubehageligt at sidde og kigge på et andet menneske, der sidder og brække sig. Vi bliver bare... Ja, det var fedt. Det var fandme lidt antiklimatisk. Jeg fandt jeg brækker en hel Mentos op. Sådan, godt op. Jeg har ikke lyst. Sådan. Vi skal bare dane i før.
banalsmoothie. Jeg føler ikke, det stopper. Kom en mentos mere. Så er det vist tid til at drage en konklusion. Så vi ser her, vi er færdige med vores challenge, så vi kan lige vise resultaterne. Først så har vi flødebolle og citronvand, og det var klart den, der var hurtigst. Det er Albert, der står for førstepladsen. Andenpladsen, den går til mig selv. Det er bananer og Sprite. Den er også succesfuld. Og så har vi Søren med et nederlag. Som I kan se, der er ikke så meget ud over en hel Mentos, der kommer op igen. Så vores konklusion er selvfølgelig, at man skal gå med flødeboller og citronvand, da det klart er hurtigst at spise. Nok også lækrest, i hvert fald på det korte løb. Og så knækker du dig simpelthen hurtigst af det. Det var alt, hvad vi havde fra HH3B.